Danmark. Den jordvold, der er her. Og strækker sig derhen til. Hvordan kan det være, at I har valgt at lave en jordvold lige herude for? Sådan så vi ikke kan holde øje med, om DSB's tog, de bliver graffiti-malet. Og den sags skyld også jeres arbejdstog. Vi har ikke nogen jordisk chance for at anmelde det, efter I har lavet den jordvold. Og jeg husker tydeligt en sommer, hvordan det var, at der var ild i den derovre. Og at jeg måtte ringe til brandvæsenet. Det synes jeg ikke, det skal ske en gang til. For ilden, jeg er stensikker på at høre til sommer, så går du ikke lige den en gang til. Jeg synes, den ligger så åndssvagt. Og den er så grim at se på. I må eddermame godt, der kan undskylde mit sprog. Men den er vitterligt grim. Jeg kan forstå, hvis man valgte at så plante blomster derpå. Men ligefrem bare græs. No go. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik den fjernet. Jeg kunne godt tænke mig, at den blev lavet lidt mere plan i det oppe i toppen, så at vi har bedre mulighed for at holde øje med togene om bagved, for det har vi ikke længere, efter I lavede den. Hvad I laver derhen i svingen, det er jeg fuldstændig ligeglad med, for der kan vi se, hvis der går nogen, der ikke skal gå der. Det kan vi ikke herud for. Og jeg ved, I vil sætte stor pris på, hvis der bliver holdt øje med togene og jeres arbejdstog. Jeg vil godt nok foreslå, at I får gjort et eller andet, så vi er fri for at se på den kedelige jordvold, I har lavet. Hvis I vil kalde det den. Jeg vil godt sådan, at I bliver tagget i den på YouTube. Så I ikke vil kunne undgå at se min video. Så have en fortsat god dag. Hej.